er bryllupper, du kan huske, og så er der dem, du aldrig glemmer. Drømmer du om en smuk ceremoni under åben himmel, men ikke rigtig stoler på det danske vejr, så har Flotte Telte den perfekte løsning til dig. Vores smukke bryllupstelt med gennemsigtig tag giver oplevelsen af at være udendørs, men samtidig sikrer, at alle forbliver tørre. Flotte Telte leverer præcis det telt, du har brug for til festen. Alle vores telte er nye, og vi stiller op og tager ned med et smil. Se mere og kontakt os på flotte-telte.dk.